I dette klip viser jeg, hvordan man kaster en softball, hvis man altså stod og kastede rundt mellem baserne. Som det ses i klippet, er der udført et C-greb på bolden. Herefter ser man denne L-form, som en arm danner, hvilket er baggrund for teknikken bag selve kastet. Til sidst ser vi, hvordan armen afsluttes med bevægelse ved at ende nede ved modsatte hofte. Derudover hovedpunkterne ved selve kastet, centralbevægelsen og vægtoverførslen, hvilket man ser i dette klip. Selve vægtoverførslen ses i form af, at vægten overføres fra venstre til højre ben. Centralbevægelsen er også et væsentligt hovedpunkt i selve kastet. Centralbevægelsen ses i forrige klip, hvor rotationen sker i selve hoftebøjen, altså derfor man skaber en kraft ved at rotere kroppen mod den person, man skal kaste bolden til. I dette klip vises det, hvordan man griber bolden, når den bliver kastet fra en medspiller. Vi ser klippet igen og stopper det her. Vælger at stoppe klippet her for at vise, hvordan det ses, hvordan man skal gribe bolden, når den kommer henholdsvis til højre for en selv. Altså fingrene peger væk fra en. Hvis den derimod er over en, så er det opad, og nedad er det nedad sjovt nok, og til venstre for. Man skaber derfor sådan en rotation eller en pendulbevægelse, hvor armen kører i fast form eller fast bevægelse rundt om ens krop, som derfor har kontrol over selve armen, og derfor kontrol over selve det kast, der bliver kastet med en. Ved pitching er selve hovedpunktet vægtoverførslen. Det vi ser her, da vægten overføres fra sit bagerste ben venstre til højre, hvorefter bevægelsen fortsætter i glidende. Det sidste er batting, som kræver ekstrem fokus. Man starter først oppe over hovedet, hvor det er vigtigt, at selve battet ikke ligger på skulderen, men man holder det over hovedet, og det man derfor skaber fokus på bolden og ved, hvor man skal ramme den. Herefter fører du battet videre horisontalt, indtil du rammer bolden, så vi ser her på klippet, og viderefører det til selve bolden og holder fokus. Her til sidst ser vi udførelsen, hvis det var et rigtigt spil, hvor man ser, at det er ret vigtigt, at man rammer det sweet spottet, som det så kaldt hedder, så man rammer bolden dejligt, som flyver rigtig langt, hvilket jeg ikke rigtig formår, og derfor får ualmindeligt ondt i fingrene.